Velkommen til Spor. I dag. Ej, okay, prøv at andet til at starte det her helt anderledes. Hej, velkommen til. I dag skal vi spille et spor, og det er fordi jeg havde jo lavet noget spor førhen og sådan noget, men nu er du begyndt at spille det igen. Og jeg havde egentlig afinstalleret det fra min computer, og jeg havde egentlig glemt alt om jeg havde spillet til at ligge, så da hun begyndte at spille det, så var jeg sådan helt, oh my god, det ser så fedt ud. Og så havde jeg helt glemt hvor fedt det egentlig var. Jeg spiller det på en lidt anden måde end Malou hun gør. Fordi jeg vil gerne smadre alting. Malou hun er sådan lidt mere fredelig hippieagtig, hvor jeg gerne vil dræbe alt. Planeten kalder vi hvad fanden skal man kalde den? Typtus, det lyder sgu meget fint. Det kalder vi den, fuck it. Og så skal vi lave vores dyr her nu ind. Jeg skal glemme det at sætte tid til, fordi jeg kommer til at lave de her lange videoer i lang tid nu. Nu skal vi... Jeg går nu væk. Tak. Jeg har sovet længe i dag, så jeg er i godt humør. Jeg ved alt det her. Og jeg styrer ikke med musen sådan her. Jeg bruger piletasterne. Nej, ikke piletasterne. Jeg bruger AWSD. Fordi det kan jeg bedst lide. Ligesom i Minecraft. Ligesom i Minecraft. Jeg har skruet mine grafikindstillinger helt op, så hvis vi på et tidspunkt får noget lag, så er det noget, jeg lige skal have fikset. Så fx vi kan æde den her, det kunne være lidt sjovt at starte med at æde noget. Kom her, din fuck. Kom her. Og så skriger den bare helt vildt. Åh nej, Brian vil æde mig! Det vil jeg nemlig. Du skal have noget mere. Nu skal vi snart, jeg plejer også gerne at skifte imellem kødædende og planteædende, så man får den der altædende mulighed, for det kan jeg godt lide. Ja, ja. Når så den kommer derover. Okay, så vi skal fortsætte over til højre, når den kommer. Der var den en pik. Og det her, det er faktisk den del af spillet, som jeg bedst kan lide. Jeg synes, det her det er det hyggeligste. Prøv at fuck med dem derop. Dig. Du skal ikke fuck med mig. Jeg svømmer bare røv langsomt, så det gider jeg slet ikke det der. Sådan en stor fed blob her, der ikke kan en skid. Nå, lad os finde en kælling. Ja, nej, det passer ikke. Vi er kællingen i det her spil. Det er rigtigt. Det glemmer jeg. Hvorfor er det egentlig, at man ikke kan vælge, at man vil være hankønnet? Det er måske fordi hunkøn egentlig sådan evolutionært set er det bedste. Det er, fordi det er jo dem, der ligesom bærer det hele videre og sådan noget. Det er nok der, den er. Det er dem, der kan føde et æg. Præcis. Så vi vil have en pik i røven. Nej, det vil vi ikke. Jo, det vil vi, men lige nu skal vi lige have den til at se smart ud. Nej! Okay, det er fandme grimt, men det Brian, der. Ja? Hvordan kan du have sovet længe, når du har en datter? Det har jeg, fordi jeg ikke bare har en datter, jeg har også verdens bedste kæreste. Så besluttede sig for at lade mig sove længe, mens hun lige rendte i børnehave med Marie, og ja. Så har du ikke engang fået fisse. Nej, men ved du hvad? Jeg har fået lov til at sove længe. Skal en stor mund. Stor mund! Jeg vil få halsbetændelse, tror jeg. Åh, skatter. Det er så dejligt. Så er vi klar til at fuck ting op. Og den her, den skal hedde... Vi skal huske, vi er konstant piger, så vi skal hedde... Sonja. Nej, hun hedder Sonja, hun er fandme sød. Sonja fra Saxosborg. Sonja fra Saxosborg. Jeg sidder dumt her, jeg sidder foran de ryggen, og jeg sidder sådan... Skal du have den i stol? Nej, det går nok. Det er bare fordi, jeg skal lade være med at sidde sådan helt lænet over bordet. Hvordan sidder I ved jeres computer? Sidder I også sådan retarderet lænet ind over bordet og får ondt i ryggen og lænden og... Ja. Oh, fuck, den er stor, man. Jeg flytter os lige. Den bliver værre nu. Oh god, den er også stor. Den æder vi. Kom her, dit lille svin. Kom her! Ja! Yeah! Og nu glemte jeg helt... Nej, fuck det, vi gider ikke at være plantet. Vi vil kun være kød og dræbe alt omkring os. Det er ikke så praktisk. Nej, det ved jeg godt, men det er mere ondt. Ja, men det er sjovere at være ond. Åh, gud i himlen. Gå væk. Så kom an. Æd min pik. Wow, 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 wow.
Nej, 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 jeg kan ikke lide det, jeg kan ikke lide det, jeg kan ikke lide det. Åh ja, så kom an. Ja, hvad vil du? Prøv at vi ender med at fuck den der op. Så hvor dumt den er. Så hvor dumt den er. Prøv, jeg gør ingenting, jeg drejer mig bare lige ind, så den pikken rammer bedre. Kæft for den dum. Fik den. Åh, se lige der, skatter. Når man fucker de andre dyr op i det her, så får man også vi får en jet. Og så skal jeg også fucke den her op. I know that, baby. Come on, you motherfucker. Vis mig, hvad du har. Så kom an. Så kom an der. Ja. Okay, det er en ret kedelig måde at gøre det på, men det er lige meget. For den der, den er for dum. Er den død? Nej, det var den ikke. Det er den nu. Okay. Så prøver jeg bare at æde et monster, der er 70 gange min egen størrelse. Det er smart. Ruff! Ruff! Vi skal næsten have haft 2 munde. Det er altid sjovt. Den der, den er død. Lige om lidt. Kom så. Kom så. Yes. Nom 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 nom. Nom nom nom. Åh, oh, vi dræber alt omkring os lige nu. Åh gud i himlen, de er store dem der. Vi skal også have en jet på. Det er altså sjovere, når man kan jette rundt. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg elsker at dræbe de andre dyr i det her spil. Måske det er sådan en slags sports version af kattekillinger egentlig. Godt, det der, den er. Og da vi skal lige have fundet en trunde. Nej, en mand. Jeg føler mig bare mega maskulin, når jeg sådan skal rundt og kurtisere andre mænd. Jeg vil se der, baby. Skal vi snave? Woohoo! Se mig, jeg kan dreje rundt i vandet. Ja, ja. Escape. Jeg gider ikke at se på det lort. Så hvis vi nu sælger halen der, så kan vi godt få en jet i røven. Hvis vi nu sætter 2 jets på, kan vi så ikke gøre lidt bedre? Det kunne jo være lidt fedt. Jeg vil gerne have 2 jets på, og så fuld blast på dem. Malone hygger sig. Og så 2 munde. Det er mig, der er hundork. Ja. Jeg må lige undskylde orken i baggrunden. Nå, undskyld. Nej, jeg slog dig ikke. Jeg... Du slår mig. Ej, nu tror folk kraftedeme, at jeg slår dig. Nej. Sviske John. Sviske Lars. Åh, sviske Lars, Lars, du er en sviske fars. Hold kæft, den har fart på nu, mig. Hvor vi glemte sgu da helt at lave det til en plantet af mund. Vi finder lige en mage. Brrrr! Vi er så søde. Og jeg undskyld larmen, men jeg skulle lige rette på headsetet her. Come on! Væk med den der. Og så tager vi lige de her mærkelige fanger. Jeg hedder Tentakel Tony. Ja, kom nu bare for helvede. Elsker mit broccoli. Den her år skal vi overede af. Nom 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 nom. Så bliver vi kæmpe store og lynhurtige, nemlig. Æder vi alt i vores vej. Måske vi både skulle have planteæde og kød af munden på samme tid. Det går meget sejt. Kan man ikke? Kan man ikke? Er du sikker på det? Hvordan kan det være? Det er lidt dumt. Nu skal den der ikke æde min mad. Mine. Åh, gud i himlen. Vi skal væk herfra. Nej, det skal vi ikke. For nu er vi store nok til, at den der... Gå nu væk for helvede. Okay, fuck det. Vi skal bare have noget fart på. Jeg snakkede med en meget kristen person engang, som var direkte modstander af det her spil. Og så sådan lidt, hvorfor? Så siger, fordi de bare totalt snakker evolution og sådan noget. Så siger jeg, det er jo altså, hvis man har en lille bitte smule forstand på videnskab og så videre, så kan man også godt regne ud, at det er, fordi evolution er the shit. Wow, hold da kæft, mand.
Ej, slap af for pikkefest her. Gå nu væk! Oh, der var et eller andet godt der. Hvor er jeg, der var der en. Dejligt. Skal vi bare have noget fart på her? Woo! Femmerhår. Skal vi dreje hurtigt? Det kan vi godt lide. Det kan vi godt lide. Vi skal have den der alt ledende snabel, den er awesome nemlig. De er fandme store dem der. Vi bliver også store dem der. Bare rolig venner, bare rolig. Men ja, det her det er nok den del af spore, som jeg sådan bedst kan lide. Men altså den, oj, den der op skal vi have. Den er på en delt førsteplads, vil jeg sige, fordi næste niveau, eller hvad fanden hedder det, er også rigtig sjovt. Og så er det, at vi går til bagefter det, så kommer vi til stammefasen, som er sådan lidt fesen, men også har sin charme. Åh, gud i himlen. Og efter den, så hold kæft, hvor er der nogle store dyr her, mine. Men efter stammefasen der, så er det, man kommer til... hvad er det, det hedder, skal? Det er ikke rumalderen efter stammefasen, nemlig. Nå. Der kommer et eller andet mere efter det. Og så er det, man kommer... Og så er det, man kommer til rumalderen. Og rumalderen er nok det, jeg hader allermest ved det spil her, fordi... åh, gud for satan. Nej, og det er så skidesvært at gennemføre, men altså, jeg skal nok prøve at vise jer, når vi kommer dertil, hvad det er, jeg ikke bryder mig om ved det. Så kan I se, hvad jeg mener. Åh, fuck, det er godt, vi er hurtige her. Åh, der er masser af æder her. Vi finder lige en mage. Der er en hernede. Jeg ved ikke, skal jeg prøve at forklare lidt om, hvad det er, jeg laver, eller hvordan, eller... Kan du ikke, det er din, egentlig? Jo, fint nok, så behøver jeg ikke forklare det. I kan se mere på Primaluxus, hvis I vil vide, hvordan man gør de forskellige ting. Det gider jeg ikke sidde og forklare. Hvad mener du, hvordan hvad? Hvordan man gør. Hvordan man spiller. Altså, jeg har jo fortalt, at man bare skal æde det der og vokse, og det gælder om at udvikle sig. Ja. Mest muligt. Og være den stærkeste og kunne forsvare sig. Det er det, det handler om. Altså, der er ikke så meget i det. Det er ikke sådan... Så skal du finde en hemmelig heks, og hun bor så på et langt bjerg. Se skat, man kan godt have kødædende mund og plantædende mund. Ja, men det er bare ikke særlig praktisk, skal jeg sige det. Og du må heller ikke sætte den for langt ud i siden og sådan noget. Fordi så skal du til at dreje rundt hver gang, du skal. Se, fangarmene der, de går ind og dækker ind foran den kødædende mund også. Så nu har jeg jet, gift og kødende og plantet af mund. Yes! Nu kan folk bare komme an. Røvbananer, mand. Jeg smadrer alt. Ja, hvad vil du? Prøv se her. Åh, gud i himlen! Strøm. Bror, det der lille lort, der drøner om bag ved mig, mine, det er gift. Og når de andre dyr svømmer ind i det, så er de fucked. Så er det lidt tid. Hold kæft, hvorfor jeg bare tæsker de der strømdyr, mand. Jamen, hvad helvede de hedder? De giver jo for strøm. Helvede? Hold nu kæft. Brian, han er glad i dag, glad i dag, glad i dag. Brian, han er glad i dag, jeg er så glad i dag. Dræb det dyr der. Dræb det fucking lortedyr. Du skal ikke give mig strøm. Kom an. Kom an, røvhuller. Svøm i min slipstrøm af gift. Ja, det var ikke så rart, hva'? Nej, det var ikke så rart. Ikke så rart! Nu skal jeg fuck dig. Okay, nu døde jeg. Flot. Okay, vi kan ligesom forstå på det hele, at det måske ikke er det bedste design, vi har fået lavet os her, men jeg synes, det er sødt. Oh, nej, jeg vil ikke have strøm. Åh, oh, Jesus. Kan man ikke svømme væk fra de der lorte dyr? Det var da belastende. Haps. Og der er noget planteæder. Masser af det.
Så lad os for helvede lige få størrelsen op på svinet her, som man siger. Og så lyder det bare som en vipsefarm. Lås op for celledele. Jeg vil gerne have nogle flere celledele. Du skal ikke fuck med mig. Ja, du må godt. Men der var sådan en eller anden spasse, der prøvede at svømme ind i mig. Og skal vi ikke slå den der ihjel? Den er stor, men den har ikke rigtig så meget beskyttelse bagfra i hvert fald. Og vi er hurtige. Og vi sprøjter giftet på den samtidig, så det er værd, at vi slår den ihjel lige så langsomt nu. Ej, men kameraføringen er der til at lukke op og skide i. Prøv at se, baby. Jeg er bare ved at slå det største dyr ihjel i verden. Kom nu. Det kan du ikke. Du er for lille. Så griner den bare af mig. Den der kage er der slå ihjel. Kom her, dit fuck. Tak. Nom, nom. Jeg skal finde nogle flere af de der kometstykker, eller hvad helvede det er for nogle. Yes, sir. Så begyndte det at ligne noget. Fuck, den er stor, den der. Der er en af vores homies, der. Den hjælper vi lige, for der er en anden, der er ved at æde den. Og nu dør den. Røvhul. Ej, men hvor er det irriterende, at kameraet fucker sådan op. Åh, nej, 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 nej. Den er sgu da hurtig, den der. Nej, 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 nej. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke lide det. Og der var vores baby. Hvad så der, baby? Hvad så der, man? De lyder så søde, når de laver de der lyde. De gør helt amok. Ej, hvor er du vild. Jeg har simpelthen samlet alle ting, man kan samle. Alle ting. Alle ting. Ej, prøv at se en snegl. På vejen er tegn på regn i Spanien. Okay, nu forsvarer vi os lige her. Vi skal have et øje mere, det er altså vigtigt. Prøv lige at se, hvor hardcore den er, baby. Ra, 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 ra. Mit dyr er farligt. Og jeg er en abe. Der er ikke nogen, der kan fuck med det her dyr. Kom med en røvhuller. Grunden til at sætte pikken i røven af den, det er, fordi hvis folk så angriber os bagfra, så er det værst for dem selv. Og jeg har fandme lyst til at lave køkkenkøjen nu. Og det vil fandme også være lækkert. Så. Nu fik den lidt jern. Ja, det er flot. Jern. Og så Jytte. Prøv, min mor hedder Jytte, ikke også? Siger det, det ved jeg godt, men det ved folk, der hører med jo ikke, vel? Nej. Okay, bror, vi burde gå i land nu, men der er to dele mere. Og jeg kan ikke helt finde ud af, om vi bare skal gå i land, og så lad det være det. Ja. Er der tæt på, tæt på? Har fistet med dig længe nu. Prøv, vi finder et eller andet stort dyr og slår det ihjel. Den der anden er ret stor. Den kan vi ikke følge med, for den svømmer pikke hurtigt. Ah, men så fister selv med en rødden bremse. Og det var mærkeligt. En rødden bremse. Bedre. Fister selv med en knækket gren. Så tager jeg ud og slår på sten. Så æd dem der. Og der er noget glimmer heller i vandet her. Hvad betyder det? Lad os følge med det. Og uden om den der
Vi giver den en pik i hovedet og sådan noget gift i fjeset bagefter, så kan den fucking lære det. Fucker. Jeg skal rundt om det her pis, mine. Hallo? I fucker med min homie? Wow! Okay. Du må godt fuck med min homie, for du er kraftet med vild. Men dig? Du! Du! Nej, det var ikke det, jeg ville. Jeg ville gå på landjorden. Alt eden. Yes, sir. Ja, og det er flot. Vi går videre. Jazz. Land i sigte. Gennemfør cellefasten og begiv dig op på landjorden. ja. Yeah. Lad os se. Lad os få nogle ben på. Vi tager de her musculosaurus. Jeg kan ikke se en skid her. Gå væk. Gå væk. Gå væk. Gå væk. Hvordan fanden er det? Nå, sådan noget. Og den der skal væk. Og så skal vi have nogle bener på. Skal vi så ikke gøre den lidt sjov at se på egentlig? Er det ikke noget, man kan tage hovedet ind under røven på den? Kan vi ikke køre det rundt sådan? Oh my god. For helvede. Tag den lidt ned. Og så. Du har haft det med syg skærm, du er. Kom virkelig, rundt, kom rundt. Virkelig, ja. Virkelig, virkelig syg skærm. Ej, det er det der, du nævnte, at den skulle kunne se sin egen afføring. Var du klam, skat? Nej, nej, prøv at se. Det er fordi, den gør sådan her. Fandme klam. Hvad fandme sød. Fanden lige med klokken. Så har den bare den fedeste mave i verden til sådan en skyg for hovedet. Så laver vi hovedet hernede. Kæft, hvor er den flot. Så skal du se, når den danser. Når du laver den sådan her, så danser det helt vildt sjovt. Når de hopper. Så skal du se, den til at kunne danse i høj grad. Så skal der jo tykke ben, tynde knæ og tynde ankler. Meget realistisk dyr det her. Lad os lige dreje rundt en gang. Hvor er den søde skat? Nej, den er ond. Den der ond, kan prøv se den. Åh, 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 oh yeah. Kæft, den fejler noget. Ej, den er guld. Den er flot. Flot. Ej, jeg gider ikke at have hovedet til at sidde sådan der. Kæft, hvor er den flot, mand. Det var da helt vildt. Ja, goddag. Jeg hedder Mogens. Jeg er kommet for at spise. Jeg gider ikke, den der mund. Det lyder bare som en madanmelder. Det er jeg også. Mogens, jeg er kommet for at spise. Skal noget gift. Og så skal den have en mand. En mund, en mand. Det er flot. Jeg vidste, der hedder et freudiansk slip, det der. Ej. Vil du gerne have en mand? Jeg vil have en rapper. Vil du det? Nej. Vil du det, hva'? Vil du gerne det? Ja, ja. Det lyder dejligt. Vil du det? Og så skal den have nogle pigge her. Hvor kæft, gælde. Ja. Hold kæft, Kæling. Prøv at se dens røv. Er det røven? Det er ikke røven. Hvis du sætter dem der tættere på, så ligner det røvpiller. Hvis du sætter benene ned, det gør jeg altid. Måske så kan du sætte dem tæt på hinanden. Det ligner det røvpiller. Hallo? Prøv at se en ordentlig røv, den har fået, skat. Scheisse Klause. Den er flot. Det er Sonja. Sådan en lille tyr med spytpatter, eller hvad? Ja. Ej, hvor den så. Ja, den er mega. Jeg skal da have patterne dernede, der hvor en ko sidder. Ej, det kan jeg godt være. Eller have boller. Hvor lidt sætte den. Ej, den er flot sådan der. Ej, skat, der skal være. Der skal han have en torpedo i røven. Ej, det er sådan en fistingdyr eller sådan noget. Det er fandme ulækkert. Hvad er det, den flotte røv, skat? Ulækkert, det der. Ej, den er flot. Den hedder Ulla. Nej, den hedder Sonja og er flot. Og hvis vi sætter dem sådan der, så kan den se lidt mere vild ud, nemlig. Okay, se med i næste afsnit, hvor vi giver den gas, og Sonja fra Saxogade skal ud og æde alt, hun kommer ind af. Bradford bliver Mark signing off. Peace!